Billederne her er de seneste 12 timer med orkanen Irma bevæger sig lidt nordpå. Et gigantisk område med skyer, og selvfølgelig også et gigantisk område med regn. Der er faldet måske 200-300 mange steder, og måske op til helt op til 500 mm. Og det er jo enorme regnmængder, som selvfølgelig giver oversvømmelser og de problemer, som det nu afføder. Her lå den i går morges havde lige forladt Cuba på vej op mod Florida, ind over Florida Keys her, de øer, der ligger øh, nede lige syd for Florida, som en øh, kategori 4, kommer op over øh, Florida i den vestlige del. Lige så snart den kommer ind og får berøring med land, så svækkes den, og lige i øjeblikket ligger den så her, centralt i Florida, er nede på en kategori 1. Øh, men det regner stadigvæk, og det blæser og fortsat også. Og man har været lidt bekymret for stormfloderne, specielt her øh, i, ved Tampa Bay i den vestlige del. Øh, fordi Vandet løber ud af Tampa Bay her nord for stormen, og når den så kommer syd for, altså syd for stormen, der blæser det så tilbage igen som et ordentligt skulp, Og det er man er lidt bekymret for, hvad det er, hvordan det går så her i dag. Men frem til i morgen, videre nordpå, op over det amerikanske fastland, hvor den så svækkes som en orkan, det vil sige, at vinden den aftager virkelig meget, men til gengæld så regner det fortsat, og helt op i de i områder i den centrale del af USA, der kan det stadigvæk komme store oversvømmelser på grund af den regn, der falder i bjergene.